Hej Jannik. Dette er beta-versionen af vores hjemmeside. I forhold til interaktionsdesign på hjemmesiden har vi gjort brug af 3 UX-love. Dorothy Threshold, loven om nærhed og loven om lukkethed. De sidste 2 er også en del af gestaltlovene. Vi brugte Dorothy Threshold op i menuen for at give brugerne noget feedback, når de klikker på noget. Loven om nærhed blev brugt til at vise hvilke knapper og tekster, der hører til hvilke billeder nede i kroppen. Og så brugte vi loven om lukkethed til at adskille headeren fra kroppen og kroppen fra bunden. I forhold til design har vi lavet et layout ud fra en brugerundersøgelse, vi har lavet. Vi har ændret farverne fra brune nuancer til grønne nuancer, da de, ligesom de brune nuancer, repræsenterer naturen, men giver lidt mere liv til hjemmesiden. Hej, jeg skal så forklare koden. For at hurtigt gå i gang med det. Titel, det er så titel af selve hjemmesiden. Lad os lige finde det igen. Lige her. Det er så der heroppe. Jeg har så puttet div container. Det burde så hedde div med navigationsbar. Men det er så der heroppe. Og der er så puttet 2 billeder ind i. Det er så image source. Så finder den så basically der billedet. Så har jeg puttet den i den her højde med px, det er så pixeler. Og den er puttet i en division class for sig selv. Det er så jeg kan ændre den helt individuelt, hvis det endelig var. Så kommer vi så ned til vores navigationsbar. Så kommer vi så til en unordered liste, og så en liste. Vores unordered liste, det er sådan lidt lige meget. Inde i listen, der har vi så masser af links, vi refererer til. Så indeks, arrangementer, nyheder, og borgere, og om os, og så alle sammen med .html. Det så er den refererer, det vil basically sige, nu har vi de her forskellige knapper, som du kan se for eksempel, hvad det lyser op, når vi holder over den. Hvis vi så trykker på den, så vil den gå til den specielle side. Forsiden vil så gå til forsiden. Det er så vores index. Arrangementer vil så gå til arrangementer. Nyheder vil gå til nyheder. Og borgere vil gå til borgere, og så videre, og så videre. Så har jeg puttet vores main ting. Det er så der. Med vores main container og alt der. Ind i en wrapper. Vores main container, som jeg ikke altid taler om, det er så det her. Det er de her boxes, basically. Hvor den har en image holder, det er så for at holde det her image, så jeg kan ændre imaget individuelt. Og der har jeg så igen puttet den ind i en image source og så videre. Så har jeg puttet ind i div, og lavet en div class item info. Det er altså sådan en item, der er main containeren, så det vil så sige den her tekst. Det har jeg så gjort 3 gange. Det er dog jeg har ændret på den helt nederste. Der er fjernet baggrund af de her botser, og så alle 3 billeder, fordi det er noget, der vil pares med det design, vi har lavet. Så har jeg også lavet en footer. Der er så igen på den selve, lavet en hel div class for selve footeren. Så hele den her, hvor jeg lavet herovre i siden, altså skrevet noget tekst, for eksempel sociale medier, institutioner og så kontakt os. Der har jeg så lavet nogle reference, for eksempel ligesom før, og der har jeg så Facebook, visket Facebook, ja, det med noget Tønder Mærsten og naturvejleder, og så institutioner, og lige nu der fører de ikke bil til noget, men hvis vi så har nogle links, så kan vi så få dem over til der den side, de skulle bruge. Så har vi så vores images hernede. De fører også over til et specielt link, hvis det endelig var til det. For eksempel Tønder Kommune. Men ligesom de andre her, så fører det ikke til noget lige nu, fordi vi har ikke ville putte linksene ind, og vi ved ikke præcis, hvor de vil have os til at gå hen af. For så at gå ind i min CSS-fil. Jeg så putte pattern 0, margin 0, og så text decoration 0. Det får det hele neutralt. Dog har jeg valgt at putte font familien af det her. Først har jeg inputtet det helt herop. Så vi har den font, som jeg lige viste her.
vil basically sige, at alt teksten, jeg skriver, vil komme til den her font. Undtagen hvis jeg siger andet, for eksempel op ved vores navbar, hvor jeg sagde, at den skal være Arial. Senere. Vi så hos en body height, det er 100%, så vi kan blive ved med at scrolle, hvis det var. Container, det har jeg sådan glemt hvad er. Men body, der er det der her om bagved. Det er bare bodyen. Background color, det er så farven. Så vil I vores navigationsbar her, hvor den spredte det er 100%. Så det vil basically så sige, at den vil blive med at starte sig hele tiden. Vores height, det er 48 pixels. Så ja, det er cirka den højde her. Og textline center, det er basically, at den kommer her i centeren. Borderen er 1 pixel af solid. Det er basically med der rundt om. Så kommer vi så til vores unlisted tin, det er så også her til navbaren, og så er vores listed tin. Margin left, det er basically bare, den er skubbet en lille smule. Og så er vores listed items, det er så de her tin. Dem har jeg så givet den border rundt omkring, det er så de her boxes her, så du for eksempel kan se dem er herude i siden. Ellers vil det nemlig bare være de her boxes her oppe og nede. Det har vi så gjort med en border. Så har vi selve teksten derinde. Det er så der er den ændrer teksttype samt der rosa farve. Og så kommer vi så til en hover kode. Så basically hvis den ved så hvis vi siger hover over de her ting herop, så vil den skifte til den her background color og den her color, som du kan se lige her. For så går vi videre til vores main item. Vi så valgt display flat, så den er fleksibel med advanced display. Width det er 100%. Igen har vi aligned det i center. Background det så der herom. Margin button, det er basically den bliver pushet fra buttonen af. Og så har jeg alt nogle shadows her til boxesne. En grund for os en grund for at shadows på boxesne på grund af at det ser ellers ret kedeligt ud. Vores main container item, whole items, display flats. Det er basically til vores selve billederne, det er bare så det er fleksibel. Bredden er cirka så høj her. Og så er cirka så bred her. Og højden er cirka så høj. Altså main container .item holder. Det er så til igen vores billeder. Den fokuserer kun på rent billederne, fordi du kan se det her image text herovre. Der har han så fået lidt pattern, så den ikke er helt ude i siden. Bredden er stadig lige så bred. Højden er auto, fordi ellers vil det se lidt mærkeligt ud. Og så er display plates, det så for eksempel, vi kan få den til at gå til siden, hvis det er. Vi vil have flere billeder. Image box, det, så er vi allerede gået helt herned til. Jeg er text line justify, det er sådan lige meget hvad, så den justify ikke grunden til det. Width, det er cirka bredden af de forskellige ting, det vil så sige boxesne hernede. Margin left, det er sådan er skubbet meget længere herude fra. Og det er basically for at prøve at centre den lige nu. Og vi så display inline block, det er så den kan gå fra siden til siden, fordi billederne har det ikke særlig godt ellers. Med det, eller boxes, den er rette sat dernede. Main container item, the width, den calculator basically hvor bred den skal være. Line height, det er så cirka hvor højt det skal være. Margin left, det er så hvor det blev skubbet herfra. Den blev så skubbet med 25 pixels. Så gået videre til footeren hernede. Det er så der er så en border helt heroppe som er det. Og så har jeg basically fjernet borderne ved et andet, hvor jeg sådan spurgte Nikolaj hvad han mest kunne lide. Bot shadow igen, det er det samme grund hvorfor jeg her. Det er fordi det ser ikke så kedeligt ud så. Fordi hvis vi bare har en bot, så ser det sådan lidt meget kedeligt ud. Så har vi vores fotomenu. Meget spredte, den skal vi så ændre på.
eller rettere sagt Marts hvide, eller ja, det redder. Det er basically sådan er hele kun cirka sådan her. Men jeg tænker på, at vi skal have den endnu længere, fordi så den kan passe med hele botten. Ja, ellers går vi sådan meget igennem. Footer, menu, title, det er altså margin. Og det er så de her ting her. Det er så titlesne, det er så dem, de har 3 ting. Eller de har 3 titler. Og så er vi så gået videre til ULLEE. Det er så bare for at kalde den noget andet noget. Display block, det er så dem her herovre. Så det vil faktisk vises. Så vil jeg så valgt kolden hvid. Og så er det basically, hvis vi hopper over teksten hernede, eller de her lens, som det så vil være, så vil den få en underline, så du kan basically se, at du holder din mus over den. Det gjorde vi, det valgte så lige hurtigt, fordi ja, det der, så kan vi se det med det samme. I stedet for, nu hvor det ikke er en bot, så var det også meget nemmere og bedre udseende i min mening. Men det kan man så ændre ret hurtigt, når det endelig er. Så har vi Photos Partners unlisted. Det er basically så display flats, det er basically så fleksibel igen, som jeg så havde sat før. Og så har vi prøvet at sætte den. Så for at gå videre til billederne, der har jeg så brugt background URL partners.png. Det er så har jeg så gjort med det vil jeg så have gjort, det er at vælge et visse area af selve billedet. Det har jeg så brugt et program, som hedder Sprite Shark til det, er det mener. Altså nej, Sprite Cow er det hvad det hedder. Basically gå ind på det, og så vælger jeg den her del heroppe. Men fordi jeg ikke ville lade den om til en virkelig PNG, vil jeg derfor så jeg ikke ind på hjemmesiden kan se hvid baggrund, så er den ikke helt gennemsigtig endnu. Ja, det er så noget, der kan fedtes senere på. En grund for at have gjort det er fordi, ja, det er sådan nemmere at kode, i stedet for at putte en hel her billeder lige ved siden af hinanden. Og så er vi så gået videre til selve botsen her nu. Eller hvad? Nej, det er forkert. Jeg går så godt over til det her. Det er de her bots lige her med ruler siger. Der hvor jeg så har valgt top color. Ja, du kan se at der er en lille smule grøn her i top. Det er fordi jeg har taget koden heroppe fra. Men det er altså tæt mig at ændre senere. Og den har basically samme koncept som heroppe, hvor man holder musen, så bliver den sådan lidt lysere. Så her der er vi så over til igen. Som vi siger, jeg har kopieret lidt koden derfra, bare for at hurtigt lave nogle knapper hernede. Samt har jeg også brugt hoveren til det. Men problemet som vi har lige nu med koden, det er altså prøvet at lave noget kode til at lave en slideshow. Men jeg har problemer med at få det til at fungere, fordi hvis jeg adder den ind, så fjernes alle andre ting lige nu. Vores kodekigger, det vil jeg også problemer med at gøre, det er at gøre sådan en autoscaler. For eksempel, hvis jeg gør sådan her lige nu, så kan du se, at vores navigationsbar, den er ikke autoscalet, så den går ned over. Det samme gælder for det der hernede. Og det er sådan noget, som jeg heller ikke ved, hvordan man skal kode ordentligt endnu. Fordi sidst for jeg prøvede at få det til at fungere, så fuckede sådan set alt op med billederne og blev meget, meget større end de egentlig burde og så videre. Men så en main problem vi har lige nu. Senere der får vi måske problemer, når vi skal rute stier, men det finder jeg så ud af på det tidspunkt.